Schluss bleibt geil. Einverstanden. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter i kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter i kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter i kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter i kadet og kører ned til Zanzibar. Sidst skulle jeg langs med et kutti og med kette. Jeg var øjsen i et bags, sådan det lidt ved det. Hvor skulle vi hen? Jeg sagt, den var klar. Vi startede i kadet og kørte ned til Zanzibar. Hele hus var fuld af knejder og madammer. Der var Hansa over boge, flere hunde ramme. Jeg kiggede mig omkring, så begyndte jeg at pifte. Nu kunne jeg se, hvem der skulle have stift. For Harald fik øje og navn som han kunne lide. Vores spikkes dag, og de sang en melodi. De søgte modelle, de synge så net. Harald gik derhen og så i vent noget let. Høje vores pike, I skal ikke blive forskrækket. Men Harald han kan lide, så nu skal I blive bedækket. De skal få så meget stift, at I ikke kan gå af øjsen som en orne, og min lømmel den er hård. Vores pike fnist, og så at de skulle hjem. Men Harald han kunne efter, for nu skulle de have lem. De gik ind i dessens hus, men de glemte at låse. 2 sekunder efter var Harald i et dås. Af fittede modelle hele nat lange. Vores pikke de var glade, for de fløjtede og de sang. Det var Lone, det var Leila, og så var det der Connie. De red og elrund Harald, som om han var en pony. De så i Harald, mand, du gør mig så glad. Du er gejl som er orne ude i leg. Det er hilsens gruppe 6, skal vi igen inden længe. Så i næste gang vores pikke, der koster det penge. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter en kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter en kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter en kadet og kører ned til Zanzibar. Hvor skal vi hen? Jeg sagt, den er klar. Vi starter en kadet og kører ned til Zanzibar.